say skål in Danish. Naturen, det er jo noget, man har brug for i sit hjerte. Det giver sådan et liv. Det der er træer. Det har bare ladt sig helt groet op. Vi håber, at vi vil få en skøn og en munter fest, for vi fejrer jo kærligheden i dag. Du er fandme sej. Man kan sagtens føle sig meget ensom. Det kan virke uoverskueligt, Dale. Men du skal bare vide, at du ikke er alene mere. Jeg er sammen med dig nu, og jeg skal nok hjælpe dig. Så er kavaleriet her. Det er jeg glad for at høre. Brilliant. Jeg skal spille klaver hjem lidt. Jeg har flørtet i 44 år. Er det da også på tide? Jeg prøver at formulere en kontaktannonce. Hvad fanden skal det pisse der? Jeg synes, vi skal tale om det her på en ordentlig måde. Undskyld! Det er jeg virkelig ked af! Det er altså ikke så simpelt som det. Ja, det forstår du vel ikke. Du skal tale pænt til mig, ellers gider jeg ikke hjælpe. Man ved ikke altid, hvad folk de har at byde på, før man lærer dem at kende. Ellers tak. Helvede brød løs. Det er jo frygteligt. Jeg tror, jeg stopper her, drenge. Hvorfor tror du det? Jeg er 14 år. Jeg ved sgu da godt, at der ikke findes nisser. Jeg er jo ikke typen, der giver op. Det er jo faktisk drømmen. Det er jo, at man kan være aktiv lige indtil, at man ikke er det mere. Ikke? Det er vigtigt. Ja. Altså, vi er jo vant til at være der for hinanden. Vi er vant til at støtte hinanden og sådan. Det skal vi bare blive ved med. Ja. Skal du hjem, eller skal du hjælpe mig? Jeg skal hjem. Vi måske hjælpe dig. Det er det mindste, vi kan gøre. Glædelig jul! Kæft, Ulrik! Det var ikke særlig kollegialt sagt. Det har været en hektisk aften. Men på trods af det, så synes jeg alligevel, vi er landet et meget godt sted. Ja, det var så godt. Det blev skide godt. Jeg glæder mig til at høre fra dem.